Hej alle sammen. Det her er min første video på YouTube, og jeg er virkelig spændt, og mit hår er virkelig ved til lige nu. Men det her er som sagt min første video, og jeg er virkelig glad for, at jeg endelig kom i gang med det her, fordi at det er ligesom, jeg havde sådan et hul her i ferien, jeg ikke kunne få udfyldt, fordi jeg har ikke nogen at snakke med sådan noget. Jeg snakker til til et kamera, og så lægger du ud, og så forhåbentlig får jeg nogle views og nogle abonnenter. Så jeg er ikke god til det her overhovedet ikke. Jeg har ikke noget at klippe sammen med. Jeg filmer på min iPhone, og det er bare en iPhone 4. Jeg har ikke nogen MacBook, en computer eller noget. Så jeg filmer bare det ganske almindelige kamera, og ja. Så jo, jeg har lavet this og that tag klar til jer, som jeg vil lægge ud og lave lige om lidt. Og jeg har skrevet spørgsmålene ned, men spørgsmålet skriver jeg altså i kommentarboksen, for det kommer til at tage alt for lang tid. Og jeg har ikke taget meget tid, fordi min mor kommer snart hjem. Hun har lige været kursør. Og ja, jeg har bare ikke taget meget tid, fordi jeg skal hjem til min farmor og farfar i morgen. Og vi skal køre sådan ved 6-tiden eller sådan noget. Så undskyld, ja. Det var sådan set bare det, og så håber jeg, at I vil se mine videoer, og lad mig komme en haterkommentar, for I bliver bare anmeldt, og jeg fjerner dem. Så